Vinden får vindmøllen til at dreje rundt, som så er forbundet via en snor med tandhjul ned til vores lodde. Så I kan se her, så vinden trækker loddet op, som så går over til nogle andre tandhjul med en snor ned til vores hjul. Så når loddet rører ned igen, så vil det så skabe fremdrift ned ved vores hjul. Vi synes, det har virket meget godt, men problemet er, at loddet, det er ikke tungt nok til vores bil, fordi den er så stor. Og så har vi ikke rigtig nok vind til at få loddet trækket op. Så problemet er bare loddet. Selve vores konstruktion synes vi, der er rigtig god, og vi synes, at det har været et rigtig godt og spændende projekt. Men loddet er simpelthen vores problem i vores opfindelse.